Vi vil rejse os og stå sammen og lytte til det gode og hellige budskab, som vi er blevet betroet i Lukas evangeliet. Og lige om et øjeblik, så læser jeg fra kapitel 18, vers 1-8. Jesus fortalte dem en lignelse om, at de skulle bede og ikke blive trætte. Han sagde, i en by var der en dommer, som ikke frygtede Gud og var ligeglad med mennesker. I samme by var der en enke, og hun kom gang på gang til ham og sagde, hjælp mig til min ret over for min modpart. Længe ville han ikke, men til sidst sagde han til sig selv, selvom jeg ikke frygter Gud og er ligeglad med mennesker, vil jeg dog hjælpe denne enke til hendes ret, fordi hun volder mig besvær. Ellers ender det vel med, at hun kommer og slår mig i ansigtet. Og Herren sagde, hør, hvad den uretfærdige dommer siger. Skulle Gud så ikke skaffe sine udvalgte deres ret, når de råber til ham dag og nat? Lad han dem vente? Jeg siger jer, han vil skaffe dem ret, og det er snart. Men når menneskesønnen kommer, må han så vil finde troen på jorden. Amen. Vi vil bede en kort bøn sammen. Jesus, jeg beder om, at vi må høre, hvad du vil sige til os i dag, selvom du gør det i en lidt underlig historie. Jeg beder for børnene og for lederne, der skal være sammen med dem, at de også må få en rigtig god formiddag sammen. Og så vil jeg gerne sige dig tak for, at vi kan høre dit ord, og vi har mulighed for at reagere på det og handle efter det. Og jeg beder om, at du vil hjælpe os, så vi gør det, både i den her uge og i den hverdag, vi vender tilbage til efter sommerferien. Kom og vær sammen med os nu med din ånd. Det beder vi dig om. Amen. GPS, det står for Global Positioning System. Og det er udviklet af det amerikanske militær i 70'erne og 80'erne, for at man hele kloden rundt kan finde ud af præcis, hvor man er henne. Lige nu, så er vi på Hjallerup Bibelcamping sammen med et par tusind andre, og temaet for gudstjenesten, det er Guds GPS. Det er jo sådan, at Gud behøver ikke et avanceret system med 24 satellitter og millioner af synkroniserede modtagere for at vide, hvor vi er. Han holder øje med os, og især med dem, der bliver uretfærdigt behandlet, sådan som vi læste om det, eller hørte det fra Esajas bog. Vi er som mennesker skabt med forbindelse, med mulighed for forbindelse til ham, der har skabt os. Som en GPS-modtager, der overalt på jorden kan få forbindelse til en satellit. Jeg tror, vi kommer nok hver især med mere eller mindre præcise forventninger til, hvad vi får ud, eller hvad vi kan få ud af Hjallerup her i år. Måske er der nogen, der er her for at blive mindet om og opdateret på det, de tror på, så det kan få lov til at sætte resten af året i perspektiv. Måske er andre af os kommet for at få ændret kurs og blive skubbet lidt til, så vi igen finder ud af, hvad der er det vigtigste. Det kan også være, at der er nogen her for at finde bare et eller andet, der kan give en lille smule mening, fordi de helt har mistet retningen for deres liv. Noget af det mest værdifulde ved at støde ind i en gudstjeneste, sådan som vi gør det i dag, det er, at vi gennem den har mulighed for at få øje på guddommelige satellitter, som Gud har sat på himlen. Jeg tror, det var Abraham, der som den første blev bedt om at se op på stjernerne. Dengang kunne man ikke komme til at tage fejl af stjerner og satellitter, men Gud ville vise Abraham, at der var en vej for ham, selvom han havde mistet orienteringen og håbet. Og sådan har Gud gennem tiden bedt mennesker om at se opad og lægge mærke til lyset. Lyset på himlen. Tænk bare på den satellit, Gud satte over stallen i Betlehem, da Jesus hele verdens sol blev født. Før den stjerne var Esajas de andre profeter
små glimt på himlen, der gav retning til os på jorden. Og efter Jesus, så sendte Gud Paulus og de andre apostle som vores lysmærker for livet, så vi ikke farer vild. Sådan har Gud indrettet sit GPS-system i vores verden, så vi også kan vide, at vi ikke er alene, selv hvis vi farer vild. Paulus forklarer os, at det er en nådegave fra Gud, at vi kan have forbindelse til ham dag og nat. Og det er Guds ånd, som vi fik i dåben, der er vores GPS-modtager. Desværre så er der mange af os, som ikke er så gode til at huske at få opdateret. Så vi ved måske slet ikke, hvor godt vores GPS-modtager virker. Guds ånd er en kraft, der giver os kærlighed til andre og udstyrer os med besindighed, så vi ikke så let kommer til at sige eller gøre noget, vi kommer til at fortryde senere. Eller som minder os om, når vi er kommet til det. Guds ånd giver os frimodighed til at fortælle, hvordan vi er sat fri til at leve livet for andres skyld, og samtidig med udsigt til evig lykke. Fordi Jesus tilintetgjorde døden og viste os det evige, der begynder med, at vi hører det gode budskab om Jesus. Ikke fordi vi har fortjent det, eller har bedt ham om det, men fordi han vil. Sidst jeg skulle opdatere min GPS i bilen, så fik jeg at vide, at jeg ikke havde plads til opdateringen. Men hvis jeg undlod at opdatere kortet til Rusland, så kunne det godt være der det hele. Og de fleste kunder stod der, skulle alligevel ikke til Rusland, så det ville jeg ikke være den eneste, der havde gjort. Og så slog det mig pludselig, at jeg måske også i mit liv har mørke områder, hvor jeg tror eller mest har lyst til, at Guds GPS ikke skal virke. At han ikke skal kunne se, hvor jeg er henne. At jeg kan slå Gud fra, holde op med at kæmpe, og måske bare være en lille smule ligeglad med det hele. Selv når vi gør det, så vil han mere end noget andet ønske, at vi genoptager forbindelsen til ham. Han vil ikke kontrollere os, men han vil hjælpe os hen til et bedre sted, hvor vi kan hvile ud fra kampen. Fordi han elsker os, sådan som vi hørte det i går aftes. En GPS-modtager, den skal ikke have en bestemt størrelse for at få forbindelse. Der skal ikke være en særlig grafik eller en ekstra behagelig stemme for, at den virker. Det afgørende for forbindelsen på en GPS, det er, om den er tændt. Vi skal ikke bede på en flot eller en rigtig måde. Vi skal være tændt og åben for signalerne fra Gud. Bøn er i virkeligheden, sådan skåret helt ind til benet, ikke andet, end at bede Gud om at tænke på os og vores nærmeste. Ud af den forbindelse, som Gud selv skaber i os med sin ånd, der stiger bønderne op til Gud som sagte eller usagte ord og tanker. Og det sted, det er godt at være, især når vi er trætte. Forhåbentlig så er der ikke nogen af os, der er kendt for at udbytte og udplyndre andre. Men er vi kendt for vores generøsitet og gavmildhed? Afspejler vores måde at dele Guds gaver med andre på, hvor meget vi har fået af ham? Hvordan bruger du konkret dine muligheder for at kæmpe imod uretfærdighed og økonomisk ulighed? Den kamp må vi aldrig opgive. Fordi så bliver det for farligt for os at være rige. Lige så lidt som vi må opgive det at bede, selvom vi kan blive trætte, og det kan være svært overhovedet at finde de ord, der passer. Og så kan vi så let tænke tanken, at det sikkert ikke nytter noget, det der med at bede. Eller holde op med det, fordi vi ikke rigtig kan registrere nogen forskel. Det er jo ikke anderledes, efter jeg er begyndt på det. Måske kan vi endda mærke en form for lettelse ved at slippe noget, der i virkeligheden for os virker mest som et naivt håb. En drøm.
Og her er det lige præcis, at Jesus vil sige noget til os i dag. Og han gør det som så ofte med en lignelse, en historie. En historie, der skal gøre os klogere på vores relation til Gud. Fordi måske er vi flere herinde, der har brug for en opdatering. Må ikke de fleste af os kender følelsen af at komme til at forstyrre andre. Måske med de samme spørgsmål og ønsker, som vi er kommet med før. Og så til sidst, så kan man næsten ikke skamme sig til at spørge en gang mere. Og det er sådan en situation, Jesus viser os. Ikke for, at vi skal efterligne den uretfærdige dommer, men for, at vi kan få opdateret vores forventninger til, hvordan Gud er. Hvis en uretfærdig mand, der egentlig er fuldstændig ligeglad med den enke, der kommer til ham, for jeg ved ikke, hvad nummer gang. Hvis han alligevel gør noget, hvor meget mere vil vores far i himlen så ikke skaffe os ret, når vi råber til ham dag og nat? Jesus stiller to spørgsmål, og det første det lægger han op til, at vi skal svare ja på, og det næste det skal vi så svare nej til. Det der med, om han lader os vente. Og her vil jeg godt indrømme, at der bliver jeg udfordret både som præst og sjælesørger og som menneske. Fordi jeg synes, virkeligheden ser ud til at være sådan, at han lader os vente. Hvad er op og ned? Hvad er rigtigt og forkert? Skal jeg med vold og magt tolke min virkelighed og alverdens uretfærdighed ud fra, at Gud skaffer lidende mennesker ret med det samme? Her har vi så meget brug for Guds GPS. Hans satellitter i Bibelen og hans ånd, der kan trøste os og vise os, at han arbejder på sagen lige nu. Der findes ikke det sted på jorden, hvor Guds ånd ikke kan få os til at vende os mod Gud og bede ham om hjælp. Og det er netop, når vi har mistet al form for mening, at vi har allermest brug for hjælp. Ikke forklaringer på, hvordan Gud lader ondt. Alt ondt gør os godt. For det gør det ikke. Det gør ondt. Men bekræftelser på, at han er i gang med at skaffe os ret. Og derfor giver det stadigvæk mening at bede til ham. Hvis alt var godt, eller hvis det aldrig nogensinde kunne blive godt igen, så kunne vi tale om, at det ikke nyttede at bede. Men det er netop, fordi Gud er i gang med at skaffe sine ret, at det nytter. Jesus gør det klart, fuldstændig klart for os, ved at sige, jeg siger jer, han vil skaffe dem ret, og det er snart. Der er ingen tvivl. Han vil, siger han. Og når Gud vil noget, så gør han det. Men han venter også. Ikke fordi han er et snøvlehoved, sådan som vi kan være det, når vi først som allersidste udvej beder ham om hjælp. Men han venter på os. På livstegn. På at vi giver lyd fra os. På at vi gengælder hans kærlighed til os. For vi kan være helt sikre på, at han elsker os, og han er i gang med at skaffe os ret. Ellers så vil han ikke være gået i døden for os. Og vi kan være sikre på, at han kender vejen til Gud. For han stod op og tog hjem til sin far og viste os, at der går en vej gennem døden til livet med Gud. Hvad venter han så på? Han venter på, at flere af hans menneskebørn skal bede om hjælp og få troen og Helligånden som gave. Derfor han stiller det der åbne spørgsmål til sidst. Mon han vil finde troen hos os og hos dem, vi deler hverdag med? Det skal vi overveje og svare på, det spørgsmål. Og så vil jeg gerne runde prædikenen af her til allersidst med lige at fortælle en oplevelse, jeg havde med, vi var hele familien i Norge, og vi havde lånt et hus,
Og så brugte vi selvfølgelig vores GPS til at komme derhen. Vi havde aldrig været der før. Og vi stolede fuldstændig blindt på den. Og vi kom hen til nogle dejlige steder, og så på et eller andet tidspunkt, så blev det mere og mere øde. Og vi kom hen til et sted, hvor vi faktisk slet ikke havde lyst til at bo. Indtil vi så fandt ud af, at GPS'en havde ledt os et forkert sted hen. Guds GPS viser os altid det rigtige sted hen. Et sted hen, hvor der er godt at bo, hvor der er godt at være. Og så har jeg lyst til at sige som det allersidste, at når du ser opad, så er du altid det rigtige sted. Der, hvor du er. Gud begynder altid med os, der, hvor vi er. Det er der, vi begynder, når vi ser opad og husker forbindelsen til ham. Så det vil jeg gerne opfordre jer til at se opad i den her uge og få forbindelse til Gud, hvis den er blevet lidt ustabil måske. Eller måske aldrig rigtig har været der. Ja. Ære være Gud, vores far, der har skabt os i sit billede. Ære være Guds søn, der tog vores straf, så vi kan slippe fri. Ære være Helligånden, ham der gør Guds kærlighed levende for os.